Yo, allesammen, der har man her i det, så du gerne lave en hurtig video omkring, hvordan man bliver populær på YouTube, hvordan man får flere abonnenter, får flere seere, får flere likes, får flere kommentarer på jeres videoer. I skal kun gøre én ting, for at blive populær på YouTube. Det I skal gøre, det er at lave en shoutout ud til de små YouTubere. Om det så er en direkte video, hvor du snakker til dem, eller om det er en gameplay video, eller om det er en eller anden intro video, du vil lave til dem, det er lige meget. Så længe du laver en shoutout ud til de små YouTubere, så vil folk, ligesom, eller så vil YouTuberne søge på sig selv, og så vil de sige, ham der er, skulle da lige lave en video ud til mig, en shoutout ud til mig, ham vil jeg skulle da tjekke ud, og når du gør det, så har du lige præcis fået en ekstra seer. Og hvis alle sammen lavede en shoutout ud til hinanden, og nu siger jeg alle sammen, ikke kun ham eller hende, det er dig, lige præcis dig. Hvis du er med til at lave en shoutout video ud til alle de små YouTubere, så vil folk se på dig og tænke, du skulle lave en shoutout ud til mig, der ville jeg skulle tjekke mere ud. Og det er det, du skulle gøre. Så lav en shoutout video ud til de små YouTubere. På den måde så er det, at YouTube community kan gro, og alle sammen ser hinanden, og på den måde, together to the top, er det, at vi løfter hinanden op. Så lav nogle shoutout videoer til de små YouTubere, og så ses vi til næste gang. Peace!